igen. Nej. Men lille ven. Ja. Kraften er ikke med dig i dag. Vi spiller ikke Star Wars. Så er det kraften med det bro. Så er det kraften med det bro. Kraften med mærker den her. Kraften laver den der, når det står ringen mig. Nej, det er små ruins. Jeg lå ikke bare med de gamle dage. Nå, så laver I frikvarter. Jamen det er fordi Shime, ikke? Ja. Hun har lavet en video inde på det der fis der, og hun står og spørger, om jeg vil være med til noget fis. Fis. Og det har jeg også ikke rigtig lyst til. Nu skal også være på for sådan en skimusik. De finder fuldstændig på hvad som helst, når de bliver omskåret. For hvad som helst, jo! Det er sgu helt godt over. Det er godt nok dårlig oplevelse med. Så pas på muslimen. Pas på Shime. Jamen, det er jo mest fordi, jeg vil spørge om du ikke måske kunne ordne den, og så lære den, hvordan man opfører sig her på skolen, ikke? Ja. Det kunne være lidt dejligt, fordi at han eller hun spørger mig sgu hele tiden. Fy for Sønderborg i Sønderjylland. Fy for Nordjylland i Sønderjylland. Det sagde jeg også til. Så sagde jeg også bare, fy for den lede. LORT! Jeg synes bare, at skulle I bare gå ud og sætte den på plads den sidste gang. Hvis det ikke går, så skal jeg nok gå snart. Tusind tak. Det var så lidt du. Og jeg er rigtig glad for dig, Emo i gang. Ja. Jeg er også ret glad for dig. Jeg er især glad for den dame der. Hun er også helt speciel. Fragtet fra Saudi-Arabien. Olietønder nu i syg. Det er jo også oliekris, der Jamen det er det. Så jeg har så meget oliekris. De glemmer sgu at fylde de der dunke deroppe. Så kommer jeg damer i set. Jeg bliver også nødt til at komme videre, ikke? Ja. Vi ses så. Ja, det gør jeg. Hej. Den ting før, ikke? Det var stor musik. Hallo, rolig nu, mand. Det kommer med fred. Okay? Jeg har lagt den på den gulv, ikke? Ja. Kraft, det er bare med. Og så må jeg bare putte.